For du tænkt der at eje en Trendnik hoodie eller t-shirt? Så har du muligheden nu. Du kan købe dem lige nu i linket i beskrivelsesboksen. Eller hop ind på merchcity.com. Hej alle sammen. Velkommen tilbage til endnu en Star Stable opdateringsvideo her på min kanal. Hvor vi i dag skal kigge på noget helt vildt spændende. Fordi der er kommet nogle nye vildheste. Og øh, det er sådan, at førhen der er vildheste. Det er sådan lidt det, vi kender som magiske heste. De her vildheste, det er ikke magiske heste. De skifter ikke form men de er så flotte og så specielle. Og jeg har kun set dem på billeder og af, hvad Star har vist. Og nu glæder jeg mig bare rigtig meget til at se dem inde i spillet. Og grund til, at vi står i min stald, det er jo fordi, at jeg bor i Valdale, og de har lavet lidt om i Valdale. Så jeg vil ikke rigtig starte udenfor. Så lad os prøve at gå ind. Eller gå ud, er det jo egentlig? og se, hvordan det ser ud. Okay, der er jo stadig fødselsdag, og derfor så er der balloner over det hele. Vi kommer ikke til at kigge på fødselsdagen, fordi det er lidt den samme hvert år, og nu har den alligevel været her i noget tid, så I har nok udforsket det, I skal udforske. Men inden vi lige når helt hen til, hvor det er om, så vil jeg gerne lige svare på, hvorfor jeg ikke har webcam på, fordi det fik jeg en del spørgsmål om i min sidste video. Og det er fordi, at jeg er midt i en flytning. Det vil sige, at jeg flytter i virkeligheden, og derfor så bag mig, øh, i virkeligheden er der øh, vildt rodet flyttekasser, det, det ligner noget øh, møg, <laughs> så jeg tænkte, vi dropper lige webcam indtil jeg sådan nogenlunde flytter, jeg kan se at der er en hestesko her jeg så den lige, vi vil lige have den, vi skal ikke have noget at gøre med selve øh, fødselsdagen, som Star Stable stadig holder i den her uge, men jeg kan da lige så godt lige tage de hestesko, jeg lige finder nu skal vi altså herover, fordi det er noget med det herover, der er blevet lavet om. Så lad os prøve at se. Wow, der er også mange mennesker herhen. Okay, lad os prøve at se. Der er virkelig mange mennesker rundt omkring. Okay, så wow, de har lavet meget om. Vent lige. Vent lige, vent lige, vent lige. Det er ikke kun de nye, der står her. Der er også... De har lavet fuldkommen om. Wow, okay, så vi har øh, de her... Hvad, hvad de kalder dem nu? Fordi de hedder jo ikke Tinker mere. De hedder Irish Cup. Er det det, de hedder? Skriv lige en kommentar, hvis jeg husker rigtigt. Fordi jeg mener, det er det. de er så flotte stadig. Jeg kan helt vildt godt lide dem. Jeg har den der. Hvad jeg også den der? Jeg kan ikke huske det. Den der er også helt vildt flot. Men det er ikke dem, vi skal kigge på nu. Det er de nye, vi skal kigge på. Jeg kan se, der står i lige der. Jeg glæder mig så meget. Jeg se dem. Ej, de her de er også helt vildt flotte. Jeg har fundet ud af, der hvor jeg bor nu, altså der hvor jeg flytter fra, der er der faktisk sådan nogle her ret tæt på. Og jeg har ingen forstand på heste, men jeg bliver sådan alligevel. Åh, oh, jeg ved, hvad det er for nu. Okay, nok om det. Oh my god. Oh my god, vi skal se på dem. Vi skal se på de nye. Okay, lad os prøve at se her. Den ene er her. Oh, prøv lige at se dens ører. Oh my god. Okay, okay. Og så herover. Vi skal også lige... Hey, gå lige væk. Vi skal lige... Ah! Oh, nej, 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 nej. Hvor er, er de bare søde? Hvor er de bare søde? Okay, og så er der en her. Og så som er sådan lidt blå. Nej, hvor er du cute. Ej, hvor er de virkelig... Oh my god. Åh. Oh. Ah. <laughs> okay, der er stadig en, til, vi ikke har kigget på, for den er ikke her. Den er i Fort Pinta, og øhm, skal vi ikke lige gå hen og se den, inden vi beslutter os for, hvad for nogen vi køber. Oh my god, jeg kan godt mærke, at jeg måske en lille smule kommer til at købe alle sammen. Måske. Det er virkelig, virkelig. Øh. Øh. Okay. Det øh. Der er nogen, der har skubbet til faras bor. Um, jeg ved ikke rigtigt, om hun er klar over det, men jeg siger det i hvert fald lige til Star Stable, hvis ikke de allerede ved det. Um, men oh my god. De er så søde. Lad os tage til Fort Pinta. Åh ah, nej, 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 nej. Oh my god, der er en af dem her. Ah, Okay, lad os tage til Fort pinser, inden vi går helt amok. Uh, fordi den skal vi altså også lige se. Okay, nu er vi ved Fort pinsa. Og den står her. Åh, oh, den er også bare mega cute. I, jeg elsker, når de gør det der. Oh, den har røde øjne. What? Oh my god, forestil jer lige et rødt sæt på den her, fordi den har røde øjne. Okay, venner. Oh my god. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre, for jeg vil gerne have alle sammen. Inden jeg køber nogen, så skal jeg lige fortælle jer, at Star Stablen har været så sød og give mig nogle Starcoins, så jeg kunne købe nogen af dem. Men de har altså ikke givet mig nok til, at jeg kan købe alle sammen, fordi der kommer jo flere end dem her. Der kommer vist fire til, så der er fire nu, og så kommer der vist fire til. I må ikke lige hænge mig op på det. Jeg tror, det er noget i den stil. Men oh my god. Ah! Oh my god, hvor cute. Nej, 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 Okay. okay, vi bliver nødt til at have den her, fordi den har røde øjne. Jeg kan bare lige forestille mig, et rødt sæt vil være så fint. Så dig skal vi have great love, stor kærlighed. Kærlighed, der tænker man lidt på hjerter, der tænker man lidt hjerter og røde. Okay, du må gerne hedde great love. Det er faktisk første gang, at jeg bruger det navn, som Star Stable helt tilfældigt er kommet med. Great love, det tager vi. Tillykke med din nye hest. Din nye fine hest vil blive afleveret i din hjemstald. Du kan finde den i sin bås i din stald. Alt muligt held og lykke med din nye hest. Tusind tak, Star Stable. Din nye hest er nu i din stald. Okay, og øh, så skal vi jo tilbage til Valedale, fordi for det første, så er vores hest i stallen. Men også fordi, at vi skal også lige kigge på de andre igen. Okay venner, jeg kunne gå ind og hente den, men jeg kunne også gå hen. Sådan så vi kan se alle sammen på én gang inde i stallen hvis vi ender med at købe dem alle sammen. Jeg kunne rigtig godt være fristet til det, fordi de er simpelthen så nuttede. Okay, okay. Hvis jeg, hvis jeg, nu sætter mig selv en grænse og siger, jeg må ikke købe alle sammen, hvad for nogen vil jeg så absolut gerne have? Jeg kan helt godt lide, at den her den er blå. Øh, ligesom at den anden havde røde øjne, så den her den er blå, så man giver blot sæt. Ligesom det her. Prøv at se, hvor fint det er. Okay, så det, det bliver vi simpelthen nødt til. Vi bliver nødt til at have den her også. Køb hest. Arctic wish. Okay igen. Arctic. Det er sådan, øh, altså det er arktisk. Det er is. Is kan godt være lidt blot. Det kunne man godt gå med Arctic. men ikke wish. Ikke wish. Det skal vi ikke have. Lad os prøve at se, hvad vi ellers kan finde. Arctic force kunne måske godt være lidt sejt, fordi det, er sådan, det lyder måske lidt øh, Star Wars-agtigt med sådan en force. Men det er også lidt svært at sige Arctic Forest, det er lidt svært at sige, så det tror jeg heller ikke, vi skal have. Oh my god, jeg kan helt vildt godt lide navnet Glimmer, altså ligesom dansk Glimmer. Øhm, men så Arctic Glimmer, det kunne man måske godt, men man kunne også hedde måske, hvis de kan hedde Blue Glimmer. Ja, Blå Glimmer, ja tak, den tager vi. Tillykke med din nye hest, din nye fine hest vil blive afleveret i af din hjemstald. du kan finde den i sin bås i din stal. Alt muligt held og lykke med din nye hest. Tusind tak, Star Stable. Oh my god. Okay. Okay. Jeg har sagt til mig selv, jeg skal ikke have alle sammen. Det, altså, vi kan altid købe dem på et andet tidspunkt, for det er ikke sådan nogen, der forsvinder. Åh, oh, de er så cute. Den her er virkelig, virkelig sød. Og virkelig fin. Og den har grønne øjne. Og derfor kunne man lave et grønt sæt. Men den her, den er også bare virkelig, virkelig... Må jeg klikke på den? Sådan der. Virkelig, virkelig fin. Den har også grønne øjne. Så der kan man også lave et grønt sæt. Og den her... Code, er det ikke det, man kalder det? Den er sådan lidt mere speciel end den her over. Så jeg tror, vi tager den her. Ej, jeg har også lyst til den anden. Jeg har også lyst til at købe den her. Jeg kan slet ikke beslutte mig. De er så søde begge to. Åh, oh. oh, jeg ved det ikke, jeg ved det ikke. Okay, venner, vi køber den her. Vi køber den her. Den er så fin også. Jeg tror, hvis jeg skulle vælge mellem de her to, så er det her min yndlings. Men den anden er også bare virkelig cute men man har set den her farve lidt flere steder. Altså, der er en hest deromme, der har lidt farven. Og ja, den der havde ikke, men der var også øh, Irish Coppen, der var om bag ved os. Den har også lidt den her farve. Den her, den virker på en måde lidt mere speciel. Åh, så cute. Okay, der køber vi. Dollar Trouble, altså dollars, er egentlig grønne. Det er ret sjovt, det passer sammen, men den skal ikke hedde Dollar Trouble. Det skal den simpelthen ikke. Okay, jeg fandt ordet chunky, og det der røg ind i mit hoved, det var chunky monkey. Men det kan man ikke hedde. Og oh, jeg synes ellers, det vil lyde så sødt, Chunky Monkey. Men nej, det, vi må finde et andet navn. Men Chunky kan jeg helt vildt godt lide. Den kunne måske hedde Chunky Buddy. Ej, det lyder ikke lige så godt som Chunky Monkey. Chunky Chunk. Oh my god, det bliver den nødt til at hedde Chunky Chunk. <laughs> okay, det tager vi. Så lykke med din nye hest, din nye fine hest, vil bliver afleveret i af din hjemstald, du kan finde den i sin bås i din stald. al mulig held og lykke med din nye hest, tusind tak Star Stable. Seriøst, hvis de ændrer den her tekst en dag, så opdager jeg det ikke, for jeg læser den gang engang højt, jeg kan den bare i hovedet. Men nu skal vi altså hjem og kigge på de nye hest. Wow, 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 hvad skete der lige? Vi fik lige pludselig mega meget fart på rolig, rolig Foxflower, kom så, okay. Hjem og kigge på de nye heste. Okay, nu har jeg stillet dem op i stallen, sådan, så vi lige kan se på dem ordentligt. Vi har Blue Glimmer, Great Love og Chunky Chunk. Seriøst, de er så nuttet. Oh my god, jeg er helt op og kører over mig. Ej, hvor er de virkelig søde. Okay, men det er jo sådan, at man kan lave lidt forskellige ting med dem, som man normalt ellers ikke kan. Man kan blandt andet få dem til lige at lægge sig ned. Ah, Se! Hey! Oh my god! Cute! Og så op igen, eller hvad? Jo, jo, sådan der. Åh, oh, hvor er det fint. Og så kan det jo det der lidt af ligesom at tølte, men det hedder ikke helt at tølte. Jeg kan ikke huske det ord, de bruger. Men der skal man altså, øh, for, for at lægge sig ned, der skal man stå stille og trykke på mellemrum. Men for at, øh, øh, hvad hedder det? Nu kalder vi det tølte. Så skal man gå frem, og så skal man holde shift ned, og så skal man gå frem igen. Hva, hva, Okay, det der, det er ikke at tølte. Okay, det er overhovedet ikke at tølte. Så, for, så misforstod jeg altså, hvad de skrev. er det it? Fordi det, de skrev, det var, at det fungerede ligesom at tølte. Og det tror jeg, de mener, at det er, fordi man får dem til at gøre det på samme måde, som man tølter. Men det her, det er ikke at tølte. Det hedder et eller andet med C, noget med CR. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det hedder, men prøv lige at se, hvor sød. Åh, oh, hvor er den cute. Okay, så rolig, rolig, og så skal vi tilbage igen. Nu er der ret langt tilbage, men det... Okay, vi gør sådan her. Jeg tænker, at vi skal have fundet et outfit til dem. Det, øh... det bliver vi altså lige nødt til. Okay, venner. Jeg har nu fundet et sæt til alle sammen. Og her, der ser vi altså Chunky Chunk i sit grønne sæt som matcher hans grønne øjne. Se lige, hvor flot han er blevet. Nej, se, han har sådan to pletter der. Det havde jeg slet ikke set. Og han er altså så... Fin. Vi skal altså også lige se, hvordan de går og løber og alt det der. Oh, wow. Prøv lige at se, hvor flot og endnu hurtigere her. I er så fint. Oh my god. Det her det er, det er min nye yndlingsheste. Jeg kan lige så godt, lige så godt sige det. Det her det er min nye yndlingsheste, og der skal rigtig meget til, før der er nogen, der slår dem. De er så flotte. Og jeg kan godt lide, at manen her siger sådan fluf, fluff, fluff oh, over det er så fint. Men vi skal altså også lige se de andre og her, venner, der har vi Great Love i sit røde outfit, der igen matcher de røde øjne. Og jeg synes virkelig, at det her outfit er blevet ret fint. Jeg kan rigtig godt lide det. Og det passer bare perfekt til vores lille Great Love her. Talalalala. I går så fint. Jeg er helt vild med dem. Seriøst. Oh my god, jeg er så glad for, at jeg har købt i hvert fald tre af dem. Og jeg kommer nok også til at købe den sidste på et tidspunkt. Men nu skal vi lige se outfittet på den sidste. Og her har vi Blue Glimmer, som det er nok intet chok for nogen, at jeg selvfølgelig har taget mit yndlingsblå set. Og jeg er så glad, fordi det passer så perfekt i farven til den her hest. Og jeg er så vild med det her sæt. Og jeg tror, at det her det bliver nok min yndlings. Ej, jeg ved det ikke, fordi de andre er også virkelig, virkelig flotte. Men Ah, der er bare et eller andet over det her sæt, og den er hest, og oh my god. Der er kun én ting tilbage at gøre, venner, og det er simpelthen at se på deres frisyrer. Så øh, lad os tage til Fergrove, tror jeg er tættest på. Det er egentlig lige meget, hvem der er tættest på, for vi tager traileren. Men lad os tage hen og finde en hestefrisør. Okay, så her er vi, og noget af det, jeg er allermest spændt på, det er de to sidste, fordi de er så specielle, og jeg glæder mig rigtig meget til at se dem. Men hvis vi starter med de almindelige, så har vi en kort en her. Vi har de her små, jeg ved ikke engang, hvad det hedder, små dutter. Vi har denne her, og vi har den her. Når man tager dem, så mister den lidt af farven. Og det skal vi ikke have. Prøv at se, hvor flot det her er, så har vi lidt de gamle her. Det skal vi ikke have. Men så er der denne her. Uh, og der er den her. Prøv lige at se, hvor flot det er, det her. Oh my god, det er så fint. Jeg tænker ikke, at Blue Glimmer skal have den her frisyrer. Men der er i hvert fald en af dem, der skal have den, fordi den er så fed. Okay, venner, jeg tjekkede lige på kortet, og der er faktisk også en stylist i Valedale. Jeg ved ikke, om den er ny, fordi det hele er lavet om, eller om jeg bare fuldkommen havde glemt, at den var her. Men jeg tænker helt sikkert, at Great Love skal have denne her frisyr, fordi jeg ved ikke, der er et eller andet med Great Love, der bare virker som om, at den er lidt rå og lidt sej, og det passer bare helt perfekt. Prøv lige. Oh my god så sød. Ej, se, de skal nok også hen lige at kigge på de nye frisyrer. Oh my god. Der er faktisk to ting, jeg har glemt, som vi lige skal kigge på. Det første, det er hårdt opbremsning. Og det tænker jeg, det gør vi her på broen. Er I klar? 3, 2, 1, stop. Åh, oh, cute. Nå, no. nej, no, det lød! Nej, hvor fint. Og så er det selvfølgelig også at stejle. Yay. Okay, den virker sådan lige lidt tung i forpruderne. For, forpoderne. I, i for... Hvad hedder det? Jeg har glemt, hvad det hedder. Forhårene, kan man sige det? Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg spurgte dem det samme i sidste episode. Jeg kan ikke huske det. Men i hvert fald, så bliver det det for dagens video. Oh my god. Jeg har... Det er længe siden, jeg har været så excited for en opdatering i Star Stable. Og oh, jeg er så glad. Jeg er så glad, venner. Hvor er de bare seriøst fine, de her nye heste. Skriv lige en kommentar om, hvad I synes om de nye heste. For jeg kunne helt vildt godt tænke mig at vide det. Og skriv også lige, hvilken en, der er jeres yndlings -appen. Både af dem, jeg har købt, men selvfølgelig også den, jeg ikke har købt. Og også hvis I har kigget lidt på billeder af dem, der ikke er kommet endnu, så vil jeg helt vildt gerne vide, hvilken en I glæder jer mest til af alle sammen. Også enten om den er kommet, eller om den ikke er kommet endnu. Skriv en kommentar, jeg vil helt vildt gerne vide det. Og så bliver det simpelthen det. Jeg håber virkelig, at I kunne lide, hvad I så. Hvis hun så husk mig at gerne at smide videoen et like. Nu får vi jo nogle til længere ja. her. <laughs> videoen et like, hvis du kunne lide, hvad du så, fordi så bliver jeg mega glad. Husk at også mig, at gerne at abonnere på min kanal, hvis du ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke dig at se mine fremtidige videoer. Der er link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber at jeg, at vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Ha' hej. hej.